Dem jeg har værst på, det har jeg fundet, at det er dem, hvor man kan styre den der boss, man får selv. Dragonshrine og den der Garden of Terror der. Okay. Jeg synes ellers altid, at vi vinder Dragonshrine. Som røv til på. Jeg har kun 21% win på den. Ja, okay. That ain't much! Let us make it. Oh! This battle. If you wish to live, that is. As the goddess wills. Før man skulle tage recruitment, man. Er der noget bot her? Nej, man skal jeg helst ikke være to bot, man. Nej? Åh oh, nej, fordi der kommer Temple of Tower midt først. You hold it. In 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Og så med everything. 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 Skal jeg lige sætte mig ordentligt her. Er du gal, man? Jamen, jeg er gal. Det er jeg måske. Bare et stort larm, du prøver at mumle, man. Walker er altid klædt, man. Du har bare de vilde hørbøffer med volumen 730 på. Nej, jeg har surround hørbøffer. Det kan jeg ikke sidde og trykke på den der. Det er som om, man selv sidder der, man. Hva? Det er som om man selv sidder der. Det er lige bare... Seriøst? En vise navn, man. Jeg gør så han, som jeg skader næste gang han kommer ud. Næste gang han kommer helt ud. Yes, of course. Helt ud. Here we go. Så løber han. So the light of the sun grows within the temples. Soon they shall bask in my glory. Skal jeg komme op eller? Sure. Kommer de også der? Ja, kan jeg se, der kommer. Så er det bare... Ah, okay. Gav det så. Ja, der er noget. Jeg står ind over til hende. Ah, okay. Prøv den hit. Det der mark, det er for sygt, man. Ej, hun er. Det er også bare blevet til at spise, ikke? Og de tager ikke så. Og det er klart, skal jeg lige løbe der? Sure. Gør et eller andet. Det der kan du godt klare alene. Gør noget til det ene kø. Kom heroppe, top. Har du brug for hjælp? Vi er 3 mod 4. Så det kommer super nice. Coming. Okay, nu har de den selvfølgelig om det. Nu kan være, at vi kan få et gank eller eller andet. No! Han har ikke en flad Rager. Over i højre side, Klaas. Sam. Rager. Også Arthur, han er også helt flad. Det er sgu også. Nej, nu var jeg, mand. Jeg er så flad. Ej, mand. Om nu, den er Sibo, mand. Ej. Okay, men... 3-4, det er meget fint. Ramjobben. Jeg tror, du ramte Rager'en. Gå ned på den, Jeg er på vej ned på den. Vi kan også tage nogle camps, hvis det var måske. En siege camp eller sådan noget. Jeg har ikke glemt at squeeze ham her, man. Han er vist også blevet endnu mere squishy efter patchen, synes jeg. Ja, man kan ikke køre det simpe mere på samme måde overhovedet. Jeg tror måske, han er blevet lidt mere DPS'y på en eller anden måde. Meet your end. Så vi kan få noget Sibu. Kom. Okay.
I'm coming. I'm not gonna make it. Sakara, mener du? Ja, det er lidt, jeg blev lidt forvirret, når du sender Sibo. Åh, hvad hedder han? Avatar står også lige derinde. Lige derinde bag tårnet. Okay. Jeg laver et eller andet, simpelthen jeg kan kaste hende hen til jer, eller? Oh my god. Nu. Han gør altså også næst. Det var sindssygt, man. Hold on, nice. Hop op i midten igen, Klaas. Oh, der er tempo her nu. Der er tempo her. Gå der i bunden, man! De andre kommer på stedet. Hvad sker der for min mus? Jeg står lige derinde, man, på den anden side af gaten. Det dør, man. Lige før du går ind og nakker ham, bare. Gør jeg sgu. De er her, de er her. Prøv at nakke ham. Der kommer Arthas. Choose a talent. Holy fuck! Åh, stop af. Han laver også brawlers, hvorfor er det han ikke kommer og hjælper eller noget? Sorry. Jamen fordi han er rigtig pusher eller noget, og... Lad os tage den der camp her. Jeg vil lige pushe ind der væk måske først. Til over Naksakker. Ja, hvordan? Sådan der. Han tager også mere dam. Damage! Nice. Sådan. Very nice. Oh yes. Så lad os lige tage en siege camp eller sådan noget. Sure. Let us capture this mercenary camp. By a loon. Yes, of course. Mærk det der tårn der. Det løber midt. Der er ikke de to retards ad gangen deroppe. Immediately. Det er ingen skid, man. Oh, der er Avatar, der er Avatar. Nok om. Okay, nok om. Sådan, man. Nice. Jeg kommer bare på at. Sådan der Sakura aldrig kommer lidt for langt ud, så kan jeg bare kaste hende af helvede til. Prøv lige nu at se om jeg kan... Jeg lige at fælge hende. Sådan bare noget. Ah. Jamen skal jeg komme med hjælp? Fail ud til mig. Kom lige der tættere på, så jeg kan hele en af. Man need help. I'm coming. Panic button. Løb op top over. Sakker. Ah, fuck it. Damage, man. Det er da også bare for sygt, den damage, hun giver lige pludselig. Ja, det er sjældent synd og lignende.
Og hvad laver de der to? Altså, de har ikke taget noget tempel endnu. Bare lidt nær bruiser, kan jeg gøre. Jeg har ikke set dem lave noget endnu, de to der. Ej, 100 digitale, ja. Jeg skulle tro, det var bots eller sådan noget. Bots har måske været bedre, dem kunne vi få til at følge efter os imens. Kaster 100, så de er på bossen. Ja, de kan bare tage bossen. Vi hopper på dem, og... Gør noget hurtigt. Rengar her for det. Tak, skal du have. Åh, vi fik den. Nice. Vi ninja'ede den lige. That's done. Vi kan lige tage vores siege camp igen. Let us capture this mercenary camp. Choose a talent. Push de der, lige nok de der siege-golems måske. De skyder lige nu der sted. So be it. The sun grows within the temples. Soon they shall bask in my glory. Everybody, I'm coming. Run to me. Ja, vi tager det der, man. Op sin der saga, man. Og det er for 0 til dem, man. Ja, det er det. Og så Thrall, han soloede dem lige eller hvad? Ja, soloede dem. Til at starte med, og Nasibu han var død også. Altså hvis Thrall han bare var løbet ned til os, så havde vi nok godt kunne nakke dem, men... Du døde deroppe på lænen i stedet for. Men vi er ikke fort foran lige nu. Altså, vi er bare blevet nødt til at gå med dem her, altså. Det er færre, for vi er nødt til at groove op, ellers så dør vi. Svær. Jeg kan ikke finde noget at ramme på sin fucking mummies eller noget som helst, altså. Let us make haste. Jeg tror, måske skal jeg trække tilbage derfra. Det er farlig med... Vi lige racer nogle af dem også. Kommer top. Der er også camps en gang. Bare tage camps der her. Siege camp også måske? Og bare temples. Yes. Må jeg bukse dig på den? Incoming ule. Vi
ikke er super. Der er slet ikke anything. Yes, of course. Du skulle løbe op top, Dennis. Vi får hukker op. Ja, det er, så... Ja, der er ikke nogen i nærheden, altså. Det virker sgu lidt risky for mig, synes. Okay, jeg må nok skal være med de andre der. De der skælder, vi har beholdet, de dør. Hvad er der? Og måske lige stole mig. Så er der der. Hvor ser han? Har du gør den lige? Eat shit and die, bitch. Ups. Oh shit. Jeg fik den. Du fik den. Fuck, hvor nice den her, Dennis. Det er du lige bliver gang. Hvis vi kan nå dig op, så får vi dem også. Det var meget nice lavet til gengæld. Så skal du lige gank dem. Ja, det var. Er der noget? Nå! Løb over mod de andre, hvis du kan. Han står stadig lige på husken der. Han vil blive forbi ham, man. Nej, fucking at sige på mig. Det mener du ikke. Nu er han gården, man. Jeg er sikker på, at han stadig stod der, man. Godt, tabt bare sådan der. Helt lost ham der, man. Jeg kan se det lige om lidt. 5-6, så ser vi. Den tager Gary til op. By a loon. We got a poor level on her. Suicide breaker. That's a bomb. Strike. The light of the sun rose within. Det var tørt, man gør. Ja, det tager begge de der to der, så har vi fucking tørt, man. Jamen, vi har det noget, jo. Just do it. Tag den her. Jo. Jeg kaster lige en Starfall der, hvor I står. Nice. Kan det her heal, eller hvad? Ja. Nice. Kan de ikke holde op med at chase? Damage den der uge, man. Nice. Oh. Ouch. Og bossen står også. Fuck, okay, der er skor på 30. Nu kommer den her. Skal vi lige gå ind? De er tre døde. What the fuck?